Jeg er her, fordi jeg havde brug for at blive set. Brug for en fugleflok at flyve med. Men jeg har kendt dig, før vi mødtes. Jeg så jer i skoven. I så ikke mig. Det var med vilje. For I grinte og havde det sjovt. Uden mig. Jeg ville ikke have, I så mig. Fordi I havde fundet hinanden. Og jeg var til overs. Jeg er ikke bange for at være alene. Men for at være efterladt. At stå side om side. I ligegyldighedens stilhed. I andres larm. Det er ikke min musik, der runger. Runger i mine ører. I dit hjerte. Jeg så knuder på mig selv for at blive overdøvet. Og har den frækhed at blive fornærmet, når ingen hører min hvisken. Min insisterende hvisken. Som summen fra en myg, der ønsker at snige sig ubemærket ind i kødet på nogen. Det kommer fra mig. Noget i mig. Noget, der ønsker at råbe. Råbe! For fucking helvede, hvad er der galt med mig? Hvad fuck er der galt med mig? Hvor flyver I hen? Er der nogen? Nogen? Nogen siger, at når man skal smage på noget nyt, kræver det 3 forsøg. 1 for at overkomme frygten, 1 for faktisk at smage det, og 1 for at beslutte sig for, om man kan lide det. Jeg smager på venner, som andre smager på snegle. 1 gang for at overkomme frygten. Frygten for akavethed, for skæve førstehåndsindtryk. Det kræver kun at huske, hvor jeg bor, hvad jeg hedder, hviler i min alder. Alle møder er lettere i den stilhed. 1 gang for at lære den anden at kende. Det skrøbelige vendepunkt. Frygten for, at du kan se det allerede nu. At jeg ikke er din tid værd. At nogen har vundet dig over i mellemtiden. Potentielle venner er ligeledes rivaler. Fuglene flyver i flok, når de er mange nok. Flyver sin vej. Uden mig. 3. forsøg. At bestemme, om jeg kan lide dig. Om du kan lide mig. Afgørelsen er min. For ingen siger sin til mit ansigt. Om din interesse kan overdøve mit indre kor. Min alvidende oversætter. Der siger, at jeg er for grim. For underlig. For kedelig. For barnlig. For gammel. For meget. For forsigtig. For glemlig. Der siger, at selv hvis jeg var mulig at elske, er det for sent. At selv de sødeste ord er påtvunget, betydningsløs larm, der stopper, når jeg forsvinder ud af dit synsfelt. Jeg vil ses, når du kan se mig. Ventes på. Hentes. Inviteres med mere end medynk. Mere end løfter. Mere. Giv mig ordløs vigtighed. Giv mig skoven. Mit kor er grådigt. Det overdøver alle andre toner. Fordi det kan trænge igennem til det sande. Det uvidelige. Tavshed har betydning. Rygge taler højere end du kan. Og danner der så cirkler og lyder der latter. Starter det. Lyder det. Hvad fanden tænker du på? Havde du virkelig tænkt dig at gå herover? Og så hvad? Tror du seriøst, nogen af os vil have dig her? Fatter du det ikke i dit lille, grimme hoved? Er din hjerne så lille som dit hjerte, som dine bryster, som dine bedrifter, som vi alle snilt kan overgøre, oveni vi kan finde ud af det der? Og du, stop! Ikke giv op, ikke giv op. Følg trop, spil død, spil levende, spil op. Før anden i blinde. Stil mig tilfreds. Som statist i et band, som ingen har inviteret mig ind i. Og hvor døren til backstage er malet sort og går i et med mørket fra scenen. Mørket fra netterne, mørket fra koret, der insisterer på at synge i mol, når du skråler i dur. Jeg er grådig, selvisk. Jeg vil ikke have i morgen. Jeg vil have dig i dit liv. Fucking giv mig det. Giv mig det mindste en skulder at græde på. Troen på, at den stadig er der, når jeg har grædt min sidste tårer. Et sted at finde den i overmorgen. Jeg er grådig misundelig. På at nogen kan synge skybrud uden at tude. På at nogen faktisk får beskeder fra andre end deres mor. På sammenhængskraften, der forbinder alle omkring mig i cirkler. Mens jeg nøjes med tilfældige øjeblikke. Et ekko, som ikke varer. Om du klapper eller ej, kan koret i mit mørke overbevise mig om, at det ikke tæller. Intet tæller. Hvordan kan noget tælle, når du stopper, når du går, når du lukker døren efter dig? Hvor mange gange skal den fucking dør smække i mit fjæs, før jeg har lov til at tro, at der er noget galt med mig?
Hvis jeg kunne skære dit hoved op og se sort på hvidt, hvad du tænkte om mig, må alting så ville være lettere. Ville det være prisen af lige værd at bevise, at folk mente, hvad de sagde? Eller at jeg havde vidst det hele tiden? Hvis jeg i morgen vågnede op som dig, ville jeg så ende som mig, fanget i din krop, når mørket faldt på? Ville jeg så se på, mens du levede i min krop og gjorde det der? Vise mig, hvor fucking nemt det er. At jeg skulle skamme mig over at sidde og tude, i stedet for at tage mig sammen og gøre, hvad alle andre får til at se let ud. Når fuglene flyver i flok, gør de det så, fordi de faktisk kan lide hinanden? Eller fordi de er bange for at blive efterladt? Når vores øjne søger andre, kan jeg så møde dig der? Eller kun, når jeg beder dig se mig?